Sommeren er langt fra forbi. Skab en farverig halskæde med keramikperler og smukke halvædelsten. Perfekt til stranden og de varme sommerdage. Vi viser dig, hvordan du nemt laver dit helt eget unikke design. Du finder alle materialerne til denne guide i blogindlægget på vores hjemmeside. Start med at føre perlewiren gennem knudeskjuleren og sæt derefter wireklemmen på. Bøj wiren tilbage og før den gennem wireklemmen igen. Træk nu i wiren fra begge sider og klem wireklemmen godt sammen med en tang. Sørg for, at wireklemmen er klemt helt sammen. Klip den overskydende wire af og skjul wireklemmen med knudeskjuleren. Luk knudeskjuleren forsigtigt med en tang. Sæt nu perlerne på. Og gentag den samme fremgangsmåde i den anden ende for at afslutte halskæden. Og så er din farverige sommerhalskæde klar. Brug den på stranden til sommerfester eller som et personligt blikfang i hverdagen. Find alle materialerne hos Smyks og kom gerne forbi vores butik på Islands Brygge eller gå på opdagelse på smyks.dk. Vi glæder os til at se, hvad du skaber.